Du har brugt 64.000 kroner på personlig pleje sidste år. Det satte mig også mange penge at bruge. Jeg vil ikke op og have sådan helt mørkt hår. Du bliver mørkhåret i dag. Altså, det gør du. Jeg er nødt til at spørge dig, om du kan grine med Mette og jeg. Programmet præsenteres af Powers Prisrobot. Programmet præsenteres af Vinterudsalg i Synoptik. IF er et forsikringsselskab. Vi hjælper vores kunder, når de har brug for det. Vi vil gerne give hjælpsomheden en hånd. Hjælpsomhed skader nemlig ikke. Tværtimod bliver vi gladere af det. Forskning viser endda, at det giver os mere overskud. Du glemte din handsker. Og mere sex. Hjælpsomhed er en forsikring, vi har sammen. Se, hvad vi kan hjælpe hinanden med på if.dk. Ingen madprogrammer kan hamle op med spændingen i et glødende køkken. Mærk ingredienserne. Du er ikke kok, før du laver mad. Så fastbind forklædet og grib din lurpak. Du køber bare. Nej, du sælger. Nej, jeg køber. Og med sin gazonk, Rita. In your face. Er alle de her virkelig på udsalg? Lige nu sparer du 85% på Stella kontaktlinser. Oplev en synlig forskel i synoptik. Så længe du har den rette teknologi, finder du altid den rigtige vej. Ny Nissan Micra. Den højteknologiske bil fra Nissan. Køb en ny Nissan Micra og få dieselmotor til samme pris som benzin. Hej mor. Hej. En pause og milkslice? Åh, ja tak. Og hvad har du så oplevet? Jeg har været Dragland. Wow. Men pas på. Selv drager spiser kølige snacks i deres pauser på grund af al den ild i deres hals. Kølig mælkecreme mellem to bagte snitter, helt uden konserveringsmidler. Kinder Milk Slice. Stor dag. Lille pause. Det er en tasty cheese. Til en 15 kroners pris, ja. Yeah. Tasty cheese. Åh, oh, giv mig den, please. Tasty cheese. Så værsgo at spise tasty cheese. Tasty cheese. I London, der er mit yndlingshotel helt klart Hotel Linden. Efter jeg begyndte at bruge Trivago, så spørger jeg mig selv, hvorfor kun bruge én websidespris? Men jeg kan se priser på alle apps og websider, jeg kender på Trivago. Hotel Trivago. Hunde har altid haft små måder at fortælle dig, når der er noget galt. Men når det gælder tandkødssygdomme, er det ikke let. Derfor har Pedigree udviklet Dentastix. Bare én tyggestang om dagen kan mindske opbygningen af tandsten med op til 80% og mindske risikoen for tandkødssygdomme, så din hund kan fokusere på de virkelig vigtige ting. Hos Profiloptik kan du få en komplet brille fra D. Andersen til kun 395. Spar op til 852. Kig ind til Profiloptik. Downsizing is about hitting the reset button. Welcome to Leisureland. Oh my god. You think we're in the normal world, and then something happens. Oh my god. And you realize we're not. It's wonderful to be small, don't you think? It has its pluses and minuses. Downsizing. Hvad nu? De kan da ikke bare give os et nyt IT-system, og så bliver dokumenterne væk. Det Hanne er frustreret over, er i virkeligheden, om hun nu kan følge med. Det er en meget almindelig reaktion hos mennesket, når det møder forandringer. Brok handler tit om noget andet. Det kan være angst for at miste jobbet. Med lønsikring hos Kristi A-kasse beholder du op til 90% af din indtægt som ledig. Krifa. God arbejdslyst. Teknologi er værdiløst, hvis ikke det giver dig en fordel. Ny Nissan Qashqai. Forvent mere. Ny teknologi, nyt design. Køber du en ny Nissan Qashqai, kan du få dieselmotor til samme pris som benzin. ID3
IKEA-møblers store udsalg er i fuld gang. Kom ind og få dine boligfavoritter til kuppriser. Fredag, lørdag og søndag sparer du 25-50% på alle møbler til stuen og spisestuen. Få for eksempel denne lækre hjørnesofa til halv pris. Kun 7.499. Eller dette spisebord til kun 4.999. Du sparer også 20-40% på alle vores senge fra Tempur, Dunlopillo og Wonderland. Se alle vores tilbud i avisen eller på id.dk. Det bedste ved at rejse, det er at være sammen med familien, især mine børn. Start din næste rejse hos Momondo og find de billigste flybilletter til hele verden. Momondo, stay curious. Det er fuldstændig sindssygt. Jeg har lige givet det ikke snakke om. Når du må tage fat? Nej! Hvorfor kan du ikke drikke vand? Det smager af... Altså, stop nu! Luksusfælden. Sæsonpremiere tirsdag den 6. februar kl. 20 på TV3. Hvad er det her for noget? Who is that, Astra? Big Mike. Et skjult talent skal bare opdages af den rette. The Blind Side i aften kl. 21 på TV3. Programmet præsenteres af Powers Prisrobot. Programmet præsenteres af vinterudsalg i Synoptik.